Glædelig 4. december. Vi håber, at I alle sammen har en god december måned indtil videre derude. Vi har i hvert fald en super dejlig december måned. Indtil videre, ikke også, skat? Ja. Yeah. Men skal vi ikke bare komme i gang med vores daglige julekalender her i december, og Holly kan starte med at vise, hvad hun har fået af julemanden i nat. Den første ting kommer her. Hvad er det? Jeg tror, det er en MacGuff-kasse. En MacGuff-kasse? Nej, MacGuff-taske. En MacGuff-taske, det tror jeg faktisk også, det er. Toilettaske, MacGuff-taske. Jeg synes i hvert fald, den er super sød og blød. Og det er også en, når man børster tænder. Så kan man også bruge den til sådan en. Nå, hvis man skal have en tandbørste med ud til nogen. Hvad fik du ellers af julemanden? To ting. En havfru Barbie. Jeg synes virkelig, du har en sød julemand herhjemme. Synes du ikke? Hun er da super fin, den her. Nå, det var, hvad du fik af julemanden i nat. Ej, mor. Ja. Det er Louis. Louis ligger øverst, så gemmer vi lige Louis her. Det er jo dem, jeg fik i går. Ja, som vi plejer, så plejer Louis at få godbid fra sin julekalender til sidst i vores julekalender her. Yippie. Hvad starter du med i dag, Holly? En anden. Dumme. Det er jo en af de yndlings. Kan du, den smager i dag? Og det er den 4. december. Den 4. december. Okay, den er ikke så stor. Må se. Det er helt almindelig dumme størrelse, tror jeg. Spændende, hvad den smager i dag. Du har fået en, der smagte pebernødder og marcipan og sne. Nej, altså. En, der smagte normalt. Nå, normalt. Dumle. Hvad smager den der af? Lakrids. Lakrids? Er det rigtigt? Må du? Ja, det kan godt dufte lidt, faktisk. Ja. Er det en lakridsdumle? Fedt. Så lad os hoppe videre til den næste julekalender. KitKat! Kan jeg vide, hvad der er i den? Jeg tror faktisk, det er det samme i hver låge, skat. Men de smager jo heldigvis meget godt. Der var fire. Og så en dejlig. Og jeg gav den her til Mason i går, men det gør han ikke at have. Nå, gør han ikke at have den? Okay. Bare den hele tiden, så den var sådan her. Ja, julekitKat. Og der er jule på den. Ja. Jeg ved, det er min yndlingsmor. Det er en af holdets yndlings. Og det andet har altid været det sidste, men nu er den kommet helt oppe. Okay. Den har altid været det sidste julekitKat. Nummer 4. Er det nummer 4? Det kan du også godt lide, skat. Det er ikke min kumir. Nej. Sådan nogle karameller, som jeg nok kender. Mauam eller Mauam? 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 Tror jeg, de hedder de karameller, Mauam. Så må vi se. De første par gange har du ikke kun fået den der pakke sko? Jo. Må vi se. Men det her er ikke sko. Nej, det er ikke sko. Lad os se, hvad der er i nummer 4. Der. Det er nok noget andet end sko, tror du? Tito. Og den er fint. Og den er stor. M&M's med nødder. Nu tror jeg faktisk, at vi kommer til. Det smager godt. Så er vi kommet til Makeup Julekalenderen. Ja, og så skal vi finde nummer 4. Kom. Ej, dejligt. Den er stor. Ej. Jeg tror, det er en mascara eller et eller andet. En mascara eller et eller andet? Du var ikke så langt fra. En læbes. Nej, jeg tror, det er en eyeliner. Hvad en eyeliner? Det er sådan en. Det er du stadig lige lidt for lille til, skat, men det er sådan en, man bruger. Men nu kan jeg ikke få det eyeliner. Jo, det står eyeliner. Du kan lide en brun eyeliner. Og så tænker jeg faktisk, at vi kommer til en helt anden. Og vi kommer til en helt anden en. Superman. Barbie julekalender. Nummer 4. Den er stor. Hvad er det? Hvad er det?
Hvad er det? Kig bagved. Det er... Er det en pude, måske? Nej. Er det den, måske? Det ved jeg ikke. Kan jeg kigge foran? Har du vist den til følgende? Så kan det være, der er nogle af dem derude, der ved, hvad det er. Så kan I skrive det. Ja. Og så kan vi... Så jeg tror, det er en eller anden pude, eller et eller andet. Jeg tror, det er sådan en pude. Og jeg tror, det er en hund. Gud, det er det der. Man kan jo se, at hun har en hund, som der kommer senere i den. Det er da en kur til hendes hund, en pude til hendes hund. Ej, det er det. Godt gættet, Holly. Mars julekalender. Hvad tror du, du får i den? Aner det ikke. Aner det ikke, men nummer 4. Du er hurtigt til at finde sammen. Spændende. Mason åbner også nummer 3, så... Gjorde han det? Undskyld, den røg ud der. Det er en klokke, og i går der var det en med nogle gaver. Hvad er vi så kommet til? Wow. Elsa, jeg tager lige den her fra i går. Det her, det er jo hårpønt. Har du fundet til jer? Den er lille. Kan du se, hvad det er, Asger? Det er en spænde. Kan du vise den? En spænde. Ej, hvor fint. Det er meget sødt, faktisk. Jeg tror faktisk, vi kommer til den, jeg ikke kunne lide i går. Sure bolcher. Er det stadig den røde, der er den sureste? Den gule for mig. Er den gule for dig? Men du har da ikke fået den røde nu? Det er den. Det er den røde. Du må lige prøve at vise den. Den ser meget sur ud. Se. Det er den røde. Ja, prøv at se. Du tager sådan et sur ansigt på den. Den er god, den her. Kinder! Nummer 4. Det er lidt sjovt, så sidder nogen derude, der har åbent, så sidder de og siger, ja, det er den, ja, det er. Jeg har set den. Fandt du den også? Hvad er det? En snemmel chokolade. Ej, hvor sødt, skat. Du tror faktisk ikke, der er mere. Vi mangler da juleønsket. Jamen, den har jeg ikke. Jo. Så må den være røget ned, skat. Kan du se juleønsket, guys? Har du fundet, hvor den bare røget lidt til side? Jeg skulle lige til at sige, at vi mangler der juleønsket. Den er dernede. Var den røget derned? Så må vi se, hvor nummer 4... Den var dernede. Kan du tage det? Hvad er det, Holly? Det kan jeg faktisk ikke se. Kan I se det? Det er i hvert fald noget med en bog nede i nummer 4 her. Og der er nok mange af jer, der har den her julekalender i forvejen. Mor? Men det er da spændende, ja. Må jeg gerne prøve på videoen og spise den her ved? Ej, det kunne faktisk være sjovt. Skal Holly lige prøve at smage et af de sureste bolcher? Ja. Så hvis den er sur på mig, så skal du også prøve at smage den. Og jeg er så dårlig til sure ting. Jo. Jeg er så, men det sviger i mine kænder, og... Ej, jeg er så dårlig til sure ting, Holly. Ej, der er sådan noget pulver på også, prøv at se. Jeg er altså lidt bange. Du starter. Jeg kan allerede mærke, at det sviger i halsen, selvom jeg ikke engang putter den i munden. Skal jeg starte? Det dufter dejligt. Okay, skal jeg starte, eller hvad du? Prøv at dufte pulver. Det dufter godt, men det er nok en snyder. Kom det der. Er det mig nu? Ej, det er jo stærkt. Hvorfor er det stærkt? Har det ikke et surt? Hvorfor er det ikke nogen, der har sagt, at det var stærkt?
Altså, burn! Burn! Det er det er jo stærkt! Skulle det ikke være surt? Ej, jeg sværger, det brænder på helt min tunge. Er det ikke rigtigt? Mega sur advekalender. We have the sour. Jamen helt seriøst. Det der, det er jo ikke surt. Det, er jo, det smager af chili. Ej, det kan jeg simpelthen ikke lide. Det brænder stadig på min tunge. Ej, min drikke var helt i år. Nå, nu vil jeg lige... Det brænder altså, det der. Det var ikke kun surt. Har du det i munden? Min tunge... Okay, jamen Holly, hun er god til sådan nogle ting der. Det er jeg altså ikke. Men jeg vil sige, at jeg havde forventet, at det var meget surt, men det var faktisk chili-stærkt. Så det gjorde faktisk lidt ondt på min tunge. Men nu trykker Holly lige pause, og så finder vi lige Louis, så han kan få sin gode bid i sin kalender. Hej! Ja, jeg skal lige sige noget vildt. Når vi lige har slukket kameraet, så var det faktisk, at så lige pludselig, så sagde jeg, og så lige pludselig, så vidste jeg ikke, hvad der skete, og så slugte jeg den bare. Har du slugt den? Må jeg se? Har du den ikke herinde? Må jeg se? Har du slugt brøjse? Har du ikke engang tykket det, skat? Nej. Jeg skal huske at tykke det. Tænker du kan spise det? Jeg synes stadig, det brænder på min tunge. Så er det Louis' tur. Prøv at se, hvor glad han er. Kan du finde nummer 4 til ham? Nummer 4 ser ud til at være nemmere. Og det sjove er, han er så sødt. Han kommer bare løvende, når jeg kalder på ham. Han ved godt, der er julekalender til ham. Ja, så er det der. Kan jeg hjælpe dig? Og læg den lige ned. Hvad tror du i dag, Louis? Ej, den er hård. Lille skat. En stor. Kan du vise det til følgerne? Der er to. Der er to. Der er sådan nogle store. Der er nogle. Kan du lægge julekalenderen ned til de andre skal? Nu kommer han helt op og står. Nu kan han slet ikke vente. Kan du lige komme lidt ned her, skat? Så kommer vi lidt ned her. Sådan der. Så kan du få det i bukket. Din julekalender. Har du allerede fået begge to? Han spytter lidt på bordet. Ja, sådan er det. Så tør vi bare på. Så har han allerede spist begge to lige om lidt. Jeg tænker bare, at vi vil sige. Haha. Tak fordi I så med til den 4. december. Og vi ses igen. Til den 15. december. Til den 15. december i morgen. Og ved I hvad? Nej. Jeg skal lige sige noget. Okay. Vil I ikke se min bamse? Den der bare sådan her ude. Nå, den er sød. Og ved I hvad? Min storebror kommer i dag. Ja, det gør han nemlig, ikke? Så vi vil bare sige hej. Hej, vi ses i morgen. Og han hedder Niki. Ja, det gør han. Og han er 17. Ja, det er han. Så hej. Hej. Okay, hej. Kan du også sige farvel? Hej, siger Louis.